Jeg tænder på dig og kan ikke nå dig. Du er så langt fra mig. Du er stemmen i... Sig mig lige en gang, hvad er det, du har gang i, om jeg må spørge? Det er jo bare for sjov, ikke? Nu skal jeg sige dig en ting, min pige. Livet er ikke sjovt. Livet er hårdt og drænende. Det æder dig op, indtil der ikke er andet end rådenskab og lort tilbage. Er du med? Det var godt. Nu finder jeg din bror og sørger for, at han får dig tilbage på værelset. Og hold så op med de fantasier der. Det fører aldrig noget godt med sig. Stjerneblå nat, den drømmende by, en fremme på vej, i rastløse gader, han er så. Vi maler